Kim Christensen bakker det. Og så er der igen plads den anden vej. Martin Eriksson. Han løber selv den her gang. Ja, han har også sørget for så mange afleveringer til sine holdkammerater, at det må være det rigtige at gøre. Og så scorer han til 3-0. Det er fremragende solomål af Martin Eriksson der. Sådan skal det altså gøres. Nu har han lagt op til kammeraterne så mange gange. Og tager han sagen i egen hånd. OB'erne har brændt og brændt og brændt. Flot, flot solotur der af Martin Eriksson. Det er altså en virkelig en af svenskeren her. Han gør så også det helt sikre og kommer også udenom målmand Morten Kramer, der har stået fremragende, og så 3-0 til OB. Det er heller ikke et mål for stort, for OB's dominans har været totalt. Det går sagtens at være 8-9-0 der.